Kære Clara, kæmpe stort tillykke med konfirmationen i dag. Jeg håber, at du får en helt fantastisk dag. Det er virkelig en speciel dag, så jeg håber virkelig, at du nyder den til fulde, fordi at inden du ser dig om, så er dagen altså gået. Jeg ved, at du også, ligesom mig, har en skøn fjordhest ved navn Queenie, som du har været så mega heldig at have i 5 år. Så lærer man altså virkelig hinanden at kende, og det er altså virkelig fedt. Fjordhest, det er bare en fantastisk race. De er bare mega søde, og så er de jo også mega alsidige. Og jeg ved, at du ligesom mig og Tom også elsker at komme til jagt, og måske håber, at du kan komme ud og ride lidt flere jagter. Tom og jeg har jo elsket at ride jagt, og vi er jo stoppet med det nu, men jeg håber, at I springer ud i det, selvom at mor og far måske ikke synes, det er helt så god en idé. Jeg ved, at min mor hun også synes, det var meget højt, når hun var med ude at kigge. Men jeg håber, at du også får muligheden for det, fordi det er altså en helt speciel følelse at få de oplevelser sammen med sin bedste ven. Jeg håber også, at dig og Queenie får en masse gode år sammen, hvor I hygger jer og kommer ud på en masse gode oplevelser, og forhåbentlig også til en masse jagter. Derudover vil jeg også gerne sige tusind tak, fordi at du følger med på mig og Toms rejse. Det betyder enormt meget for mig, og så håber jeg, at du måske bliver inspireret af nogle af de videoer, som jeg lægger op. Til sidst så vil Tom og jeg gerne sige kæmpe stort tillykke med dagen. Jeg håber, at du bliver fejret med dine venner og familie, og det bare bliver en helt fantastisk dag. Til allersidst vil Tom gerne sige stort tillykke med konfirmationen. Ja, det er fint.